Det her, det er Michaels Automobiler i Varde. Det er en bilforhandler, der har en masse forskelligt, og særligt elbiler. Og ja, de har betalt mig for at komme ud i den her forretning. Jeg skal lave en challenge, og til den challenge, der har jeg inviteret min gode ven, Jesper. Hej Jimmy! Hej Jesper! Jimmy, hvordan er det, at du kan bo så langt ude for lov og ret? Hvad mener du med det? Jamen altså, i dag, jeg har kørt på tomme landeveje. Altså, på et tidspunkt er jeg i tvivl om, er der sket et eller andet? Altså, har russerne gjort noget, jeg ikke har hørt endnu? Velkommen til Varde, Jesper. Tusind tak, Jimmy. Skønt endelig at være tilbage. Dejligt, at Michael igen bakker os op. Ja, vi skal tale brugt elbil. Det skal vi, Jimmy. Og sidst vi gjorde det, Ja. der gik folk lidt amok i kommentarsporet, fordi at vi havde et budget på 450.000. Ja, det var simpelthen det var for meget af det gode. Men det var det gode. Det var det gode. Det var fede biler, altså i hvert fald min. Jeg synes jo faktisk, jeg valgte bedst der. Nej, du valgte 2 biler, men prøv at høre, det er en helt anden video, en helt anden case. Ja. Vi er et Hvis du andet gerne vil sted i se dag. den video, så er den lige her. Lige nøjagtigt. Ja. Vi er et helt andet sted i dag, Jimmy. Ja, det er vi. 250.000 kroner. Og det er da et prisleje, hvor der er mange, der kan være med, ikke? Jeg har fået en sms af Michael. Ja. Der står her. I skal hver finde en elbil, som rummer en familie på 4. Det kunne være min familie. Ja. Budgettet 250.000. I har et kørselsbehov på 80 km dagligt. Okay, så ikke alverden. Nej, det er ikke alverden. Nej. I har mulighed for egen lader. Ja. 1 til 2 gange per måned, så skal ungerne til idrætsstævner. Og her kan kørselsbehovet komme helt op på 200 km. Okay. Ja. Og så står der her, at bilen skal have mulighed for træk. I har have. Og så står der her, flere udfordringer i løbet af den her video. Okay. 250.000. 3 minutter, så står vi her tilbage med hver vores bil. Fedt. Altså nu er det jo godt nok Bil & TV's kanal, vi laver det her på, men jeg prøver at lede efter en 530 diesel lige nu. Jeg vil vædde på, at Jesper går rundt ind i den anden halv over og snakker om Skoda Enyaq. Enyaq er jo personlig favorit her. Jeg elsker en Enyaq, og det kan man godt få til 250.000. Jeg vil gerne underholde, og jeg vil gerne have mest muligt for pengene. Jeg har så set, hvad Michael han har stående. Jeg vil godt overveje at gøre noget andet. Overrask, han har sagt. Ja, jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg vil have. Det er ikke lang tid siden, jeg lige gik forbi den vildeste underdog. Jeg glæder mig til at se, hvilken farve Enyaq Jimmy har valgt. Altså Jesper. Altså hvad i himlens navn foregår der, Jimmy? En Maxus. Prøv at høre. Nej. Hvad? Den hedder ETS 90, eller hvad hedder sådan en? Hvad tænker du på? Jeg tænker mest mulig bil for pengene. Budgettet var 250.000. Ja. Og hvad har du fået? Jeg har fået en bil, der lader på 3 faser. Og har et batteri på er det næsten 90 kWh. Ja, hvad langt kan den køre på det? 250? Ej, det kan køre mere. Ja, WLTP i den virkelige verden. Jeg tror godt, den kan køre de 200, den skal. Jesus, Jimmy, mand. Har du set det? Okay, det er jo faktisk bedre, end jeg har regnet med. Ja. Jeg skal lige ud samle nogle flasker. Så er der også til kænguru-gitter. Nej, Jimmy. Altså, det er jeg chok over. Altså, jeg var sådan ude i, hvilken farve Enyaq du ville have valgt. Jeg har set, at sådan en bil her, da den kom til Danmark, kostede 575.000. Ja. Og nu den koster 250. Jeg har set, at bilbasen flyder over med dem, ikke? Ja. Hvad har den kørt? Den har ikke kørt noget. Nej, ingen skid. Den er ny. En hvidpladet pick-up med 5 sæder i. Det kan vi jo ikke tage fra den. Nej. Det kan vi ikke. Realistisk god plads bag i. Jeg har en idé om, Jimmy, at det her, det er en ringbil til gengæld. Det må jeg sige. Jeg har også mit forbehold. Det her, det er en bil, jeg har valgt, fordi jeg kunne få. Ja, den er ny. Ja. Den er ikke kørt. Nej. Jeg har fået masser af plads. Ja. Jeg har fået 3-faset opladning. Det vil sige, når man kan lade hjemme til daglig. Ikke? Ja. Det her, det er noget tummel, Jimmy. Det er sådan noget, man kommer til at se tilbage på. Og tænke, hvad fanden tænker jeg på? Det er jo en firehjulstræk og bagstræk. Du kan købe en fodboldbane uden så fast. Nej, det må jeg sige. Jeg er spændt på at se, hvad den kan. Jeg har også primært valgt den her bil, fordi jeg er nysgerrig. Så jeg har taget noget andet. Det har ikke forestiller taget en mig. Maxus. Altså, du er det mest konservative, kedelige menneske, jeg kender. I hvert fald på dit bilvalg. Til gengæld, Jimmy, så har jeg købt de biler, jeg drømmer om. Ikke også? Din E39 M5, den har du ikke købt. Jeg har købt dem, jeg drømmer om. Ikke, Jimmy? Så kan du lige tænke lidt over, mens jeg henter min. Okay. Ikke? Jesper har taget en Enyaq. Han har så meget taget en Enyaq. Jeg er sikker. Jeg vender mig om. Det der, det er ikke lyden af en Enyaq. Jimmy, Ja. det her, det er et godt valg. Det var sådan noget, du skulle have gjort. Jamen, jeg er jo ked af at give dig ret, men det er et godt valg. Ioniq 5. Ioniq 5. Altså, Ioniq 5 er i min bog en overset bil i det her segment, hvor alle tænker Enyaq,
knap så meget modely lige i tiden måske. Ja. I det 4, you name it, ikke? Ja. Her står vi med en bil, der har et anderledes design, og vi står faktisk med en bil, der er super højteknologisk. Altså, da den her bil kom frem, ikke? Ja. I 2021, Ja. der var folk blown away, fordi at den eneste anden bil, der kunne matche den her, det var en Porsche Taycan. Ja, lige nøjagtigt. Jeg har jo kørt til Gardasøen i sådan en bil her, Ja. tilbage i sommeren 2022. Det var ingen problem. Der oplevede jeg, hvor meget det her med opladningshastighed betyder. Ja. Fordi du kan alligevel ikke køre meget mere end de her, skal vi sige realistiske, 300, lige godt og vel 300 km, uden at der er en af de 4 passagerer i bilen, der enten skal tisse, eller have en kop kaffe, eller you name it. Nej. Ikke? Og så kommer du ind og sætter den her kælk til opladning, og så går der jo kvarter. Det gør der jo. Ja. Så er du kørt igen. Ja. Da vi var afsted, der var bilen klar til at køre, før vi var. Og det er et skarpt valg. Jesper, respekt. Jeg var så sikker på, at du var kommet i en Enyaq. Og Det var jeg sgu Enyaq'en også selv. kører skide godt. Den har Ja. de bedste assistenssystemer og alle de her ting. Men det her, det er bare en underdog, og det er en pissegod bil. Jamen, det er det nemlig. Så er der designet. Det er der nogen, der hader. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes også, det er fedt. Jeg synes, det er quirky. Altså, jeg kan huske, da jeg så designet første gang, så var jeg blown away over, hvor stor bilen er i virkeligheden. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Det lignede jo sådan en golfstørrelse bil. Ja, specielt når den kommer på de der 20-tommer, Ja, ikke? ja. Men Jesper, lad os kigge lidt nærmere på bilerne. Lad os starte med din. Ja. Det er en 2022 Ja. af modelår. Det er en bil, der har kørt 55.000 km. Det, der er det væsentlige her, er jo, at den er jo stadigvæk omfattet af fabriksgaranti. Ja. Det er jo det gode ved de her Hyundai's. Der er ingen kilometer begrænsning. Nej, du kan bare køre. Det er jo bare 5 år, ikke? Det er med det store batteri. 481 km. Det var dengang, man havde et lidt mindre batteri, end man har i dag, hvis man går ud og køber sådan en bil her. Og så er den så i udstyrsvarianten Essentials. Det vil sige, at det er faktisk laveste udstyrstrim, men sådan en bil her har stadigvæk adaptiv fartpilot. Den har de 2 fine skærme derinde, den har varmepumpe og sådan nogle ting. Så alt det essentielle er til stede i bilen. Ja. Du mangler et Bose-anlæg og sådan Ja, noget. jeg mangler, synes jeg, er et stort ord om sådan noget. Altså fordi, jeg har det med adaptiv fartpilot, det er need to have i en elbil som den her. Ja. Bose lydanlæg, nice to have. Ja. Så er det en bil, der koster 240.000, som den står her. Så jeg har faktisk sparet 10.000, jeg kan bruge på blandt andet slik og familiepizzaer. Ja, eller også så er det jo nødt til at smide over i mit budget. Det kommer vi lige til. Jimmy, jeg ryster på hovedet. Ja. Det er jo akilleshælen ved den bil. Eps. Det er bagagerummet. Altså først og fremmest har vi den her taglinje, der jo stjæler rigtig meget af den regulære højde. Man har et gulv, der egentlig sidder ret højt oppe i bilen. Der er lidt plads hernede under, men det er jo ikke sådan, træerne vokser ind i himlen, Jimmy. Det er det sgu ikke. Nej. Men det er bedre end i de modeller, hvor der er Bose-anlæg. Ja. Der sidder subwooferen Ja, lige nøjagtigt. Der er frunk i bilen. Ja. Det er en familieomstændighed, men der er ingen tvivl om, jeg tror, der er mange, der har valgt en Ioniq 5 fra på baggrund af det her bagagerum. Ja. Til gengæld, så har du jo så mere plads, end du kan bruge heromme. Altså, det er fuldstændig latterligt at sidde heromme. Det er jo som at sidde på bagsædet af en S-klasse. Eller en Skoda Superb. Altså, bror, jeg har lige kørt den her bil herover, sådan sædet foran mig er, som jeg gerne vil have det. Altså, Jesus, det er helt vanvittigt. Du er af pladsen, nærmest ikke. Du har fuldstændig fladt gulv, der er USB-C. Nej, det er der så faktisk ikke. Det er gammeldags USB-stik, der er heromme, ikke? Men prøv at høre. Fin bagsæde. Ja, som jo kan justeres. Ja, det her, altså man kan sige, der er jo de fede udgaver, ikke også, hvor der vil være lækre om på bagsædet med, der er jo lyslædersæder i nogle af dem, og sædevarme og sådan noget. Det er der ikke sådan essential her. Det er der sgu ikke. Men fin bil. Herinde i kabinen, synes jeg også, den fremstår nyt nok. Man har de her 2 store skærme, jeg mener, de er på 12,3 tommer hver især. Kias og Hyundai's infotainmentsystem er ikke det bedste. Det er det sgu ikke. Nej, men det er blevet bedre også i de nye udgaver. Hvordan er det? Er det opdateret sådan en her? Tror jeg ikke. Nej, det er det ikke. Nej. Det er det gamle. Ja. Og det er ikke mega fedt. Det er det sgu ikke. Nej, men det gør det skal. Man har et okay klimapanel nedenunder og sådan nogle ting. Ja. Prøv at høre, det er en fin bil, det her. Træerne vokser ikke ind i himlen, men det, der er lavet gøjl, den her bil, den kan, det er helt fantastisk. Ja. Jeg er spændt på, at du giver os en tur rundt. Altså, lige før der hørte jeg, at du rykkede i en manuel håndbremse. Det har jeg aldrig set før i en elbil, det må jeg sige. Det her, det er jo på mange måder en mærkelig bil. Jeg er nødt til at sige en ting. Ja. Jeg har overskredet budgettet med 10.000, og det håber jeg lidt på, at det er. Men jeg mener, at Michael også havde en til 250. Ja, jeg tror også, han havde en til 250, og måske lige har kørt lidt. Ja. Den her, den har kørt 10 km, og jeg fik også sagt forkert, og jeg tror nemlig, det er den, jeg forveksler den med, at den her, det er faktisk en 12. måned 24. Ja. Kørt 10 km. Jamen, den er jo praktisk talt ny. Men det er jo lidt old school technology, fordi når man skal starte den. Det er vildt, det der. Sidste gang, jeg har prøvet det her, det var i en Dacia Spring. Det er så vildt. Ja, men i her, og det sjove af det hele er, at man skal lige vride den en gang. Nej. Ja. Og så har du manuel håndbremse her. Det er, altså helt ærligt, det er vanvittigt for mig. Nej. Der er en touchskærm. Jeg skal ikke
påtage mig at være fuldstændig overbegejstret. Det, jeg ser i den her bil, det er så meget bil for pengene. Jeg vil gerne lige læse noget op her. Ja. Bilen den kommer med 5 års fabriksgaranti eller 100.000 km. Batterigarantien er faktisk 8 år eller 200.000. Den her challenge, vi er blevet stillet i udsigt, det er jo, at vi har mulighed for at lade hjemme. Og når den kan lade 3 faser, hey, så er vi jo kørende. Hvad med DC? 80 kW peak. Og den på et 88 kWh batteri, ja, og den er opgivet til en 20-80 tid på 45 minutter. Nej. Så det er ikke en bil, man DC-lader den. Nej, det er det ikke. Det prøver man at undgå. Det må slæve 1000 kilo på krom. Der må jeg jo tage 1600, det skulle lige tænke på, når vi ser de her biler. Men ja. Og rækkevidden er 336 km WLTP. Ej, hvor er det vildt, mand. Det må nærmest have et højere forbrug end Audi e-tron, jo. Det tror jeg, den har. Det tror jeg helt klart, den har. Det er jo vanvittigt. Og så må jeg sige, altså pladskvaliteten herinde, når man sådan de mærker rundt, altså selv Wish, de vil sige, Selv min batterimåler i procent, det er en manuel, altså det er en analog nål. Prøv at se der. Det er vildt. Er det ikke vildt? Mand. Lad os prøve bagsædet. Nu skal jeg vise dig noget, der er vildt. Jeg sidder bag mig selv. Ja. Der er masser af hovedplads. Der er elbagrude. Altså normalvis, så plejer en pickup som dem her i Danmark på hvide plader med bagsæder at koste spidsen af en jetjager. Ja, prøv at se, der er stadigvæk film på dørhåndtaget. Man kan selv få lov. En ny bil, det her. Jimmy, jeg må sige, jeg er skeptisk. Det er jeg også. Jamen, skal vi ikke lige om at se? Altså, nu bliver du til ladet. Altså, Jimmy, det er fedt til gengæld. Nu kan du, når du trækker den der frem på Villavejen. Når du lige spørger naboen, om han med over at have en øl på ladet. Sætter man sig lige. Det er lidt ligesom, man har ølbænken på Villavejen, ikke også? Ja. Kan man bare se en Maxus frem? Ja. Og det kan jeg se, det kan noget, ikke også? Ja. Så skal du bare lige have en bild ind, det er en Ram, ikke også? Du skal lige købe nogle andre skilter derude. Ram på Temo. Jeg har faktisk lige hørt min telefon. Vi har fået den næste challenge. Du er inspireret af en vardensisk YouTuber. Kan jeg vide, om det er mig? Og skal optræde som DJ med eget udstyr. Nej, det kan ikke være dig. Dette skal transporteres med den valgte bil. Jeg ved, at man kan få en hardtop til sådan en her. Men jeg var lige inde på Maxus hjemmeside, og der står, spørg forhandler om pris, og det har jeg altså ikke gjort. Så jeg ved ikke lige, hvad en hardtop koster. Jeg tror, vi skal lige hjem til mig, og så må vi lige se, hvad DJ-udstyr der kan være i... jeg tænker mest, det er dig, der er udfordret nu. Jeg synes, det er en primitiv udfordring. Så er vi i min indkørsel. Det er bare sådan noget hobby noget, du laver han ikke. Men det er jo grunden til, at jeg jo til daglig kører i det også. Altså, jeg vil sige det på den måde, jeg har jo også kørt i Skoda Enyaq og Tesla Model Y gennem tiderne, og der har jeg jo enten haft min egen trailer, eller også har jeg lejet en trailer, når jeg skal ud og spille. Okay. Så det kunne jo være en løsning. Du kan jo rent faktisk lave 1600 kilo. Du skal bare lige have styr på dit kørekort. Har du BE-kørekort? Nej. Nå, så det kan du ikke. Lad os starte med min Maxus. Ja, jeg tænker vind og vejr. Altså, jeg er jo nok nødt til at gå ud og samle nogle flasker, og så få råd til en hardtop. Du har brugt 10.000 for meget eller andet, Jimmy. Støj på side 1 i privatøkonomi, det du er gang i lige nu. Jeg var heller ikke særlig god til privatøkonomi. Hvis det ikke kan være her, Jimmy. Det kan det. Det kan sagtens være der. Jimmy, det her, det går jo ikke. Jo, det er snakke trafiksikkerhed. Det skal bare stroppes fast. Og lige stille der. Der er jo også et bagsæde. Jeg godtager den næsten ikke. Den der. Det er det farligste, jeg har set i mit liv. Ej, jeg tror faktisk godt, den kan stå inde på bagsædet. Hvad med den der? Den ryger ikke. Har du mærket, hvor tung den er? Ryger ingen steder. Jesper, hvad er det, du har gang i? Der var engang en amerikansk præsident, der sagde, at hvis han havde 4 timer til at fælde træ, så ville han bruge 3,5 timer på at gøre øksen skarpere. Det er sådan lige lidt det, jeg er gang i lige nu. Ja. Jeg tror, det var en amerikansk præsident. Det kan også være, at det var Frank Hvam. Jeg ved det sgu ikke. Må man træde op her? Det må man vel? Det tror jeg godt, du må. Det tror jeg. Det skal man sgu kunne, ellers er det jo ikke. Selvfølgelig kan man det. Det er jo en pick-up, jeg har erhvervet mig her. Det er meget discount pick-up, må jeg sige. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Men Jesper, nu skal vi så se, uden at riste noget. Ja. Okay. Jeg er faktisk... Ja. Okay. Nå, så blev han stille, hva'? Nej, nu blev jeg nok stille. Det troede jeg ikke, den kunne. Nej. Hvis det her, det lykkes. Nej, der kan ikke være en mere derovre. Nej, det kan der ikke. Det kan der ikke. Men det her system kan faktisk godt køre med én bas. Så jeg kan have sådan en halv diskotek. Sådan. Ja. Det bliver ikke helt lige så fedt som dit. Nej, men jeg er irriteret over, jeg troede ikke, den kunne gå ind i det her bagagerum. Et fartbump. Så du har nakket en cyklist med en subwoofer. Jeg vil sige, at jeg har en snæver sejr. Det, ved du hvad? Den giver jeg dig. Snæver sejr. Jeg giver dig den. Du får et point. Nå. Så jeg kan have et halvt diskotek, og det er også godt nok nogle gange. Så er vi tilbage
ved Michaels Automobiler. Ja, og han har sendt en sms til mig nu. Jeg ved ikke, om det er, fordi han vil have et fornuftigt svar den her gang, eller hvad. Men i hvert fald så har jeg fået sms'en. Ja. Og Jimmy, nu synes jeg, at det hele er blevet lidt sjovere. Nå, ja nu. Nej. Jamen Jimmy, vi skal teste de her bilers reelle rækkevidde. Vi skal teste de her bilers forbrug. Og der står her, at I er sikkert ved at være sultne. Ja. Korrekt? Det er korrekt, ja. Klokken den er snart 12. Lige nøjagtigt. Så der står, at han synes, vi skal køre til Esbjerg og finde noget at spise, og så finde noget motorvej undervejs. Ja, det er dig, der er kendt i området. Vi er nok nødt til lige at tale lidt omvej så. Ja, det er dig, der er kendt her i området. Ja, altså vi kan jo køre ned til det, der hedder Korskronen. Ja. Og så tager vi nok lige en enkelt afkørsel i den modsatte retning. Ja. Og så vender vi snuden mod Esbjerg. Okay. Og så er der en sunset sådan, relativt tæt på motorvejen. Okay. Jamen skal vi ikke gøre det så, Jimmy? Altså lad os lige se, at vi får ikke penge for at spise på sunset. Ej, det kunne vi da godt få. Det kunne faktisk være det. Sunset vil ikke nok. Nej, det er lige please. Se, jeg har et lille problem. Så vidt jeg kan se, så har jeg ikke muligheden for egentlig at kunne se mit forbrug. Jesper, jeg har ikke et forbrugsmeter i den her bil. Du kan simpelthen ikke måle forbruget. Nej. Er det 90? Jeg vil sige, det er 90%. Ja, det er sådan lige måske endda knap. Men det er der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det er meget anti-biler TV. Vi kan lure lidt forbrug her, men jeg kan i hvert fald se, at du har som nævnt der 95%, ikke? Jo, lige nok. Står lige der. Ja, jeg holder lige for rødt her 500 meter fra Michaels Automobiler, og jeg vil bare lige dokumentere, at bilen har kørt 48 km nu. Så har vi lige et kilometerantal at estimere ud fra, når vi er tilbage her ved Varde igen. Tjekker lige. Min vurdering vil være, hvad er det? 90, 80. Sådan noget 74% eller sådan noget. Og vi har kørt minus 4. Vi har kørt 36 km indtil videre. Og så Jesper? 86%. Har du stadig 86? Ja, jeg brugte 9. Du triller. Ja, jeg har vurderet, at jeg er på 74%. Okay. Du har brugt meget strøm i hvert fald. Jeg har brugt lidt meget strøm, men det er ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Jeg har klimaanlægget stående på 26 grader, og jeg fryser. Ja, det er sygt. Ja. Jeg er sulten. Ja, det er jeg også. Nu skal jeg spise. Kan du spise? Ja. Så har vi spist, og vi blev enige om lige at bytte biler. For lige at prøve hinandens biler, også på motorvejen, når vi skal have det sidste stykke hjem. Det er spændende. Så er vi tilbage, Jesper. Yes, det er i hvert fald. Vi kommer jo ikke til at gå i decimaler, som jeg jo ellers ynder at gøre på den her kanal. Simpelthen fordi, at vi er gået fra sådan cirka der til der. Ja. Du kørte jo min Jeg fik Maxi. lov Ja. til at prøve den. Hjem fra Esbjerg, efter vi har spist. Ja, lige nok, ja. Du har sådan, hvis man sådan lige skal kigge på nålen, Ja. 55-60% Ja, det vil sige. tilbage. Ikke? Ja. Så sådan lad os sige, i runde penge, så er den taget godt 30%. Ja. 33%. Ja, og vi har kørt lige knap 60 km. Ja. Hvad med den der? Den har taget 15. Hold op. Altså alt i alt jo, ikke? Alt i alt, og den har et forbrug på, jeg tror det er omkring sådan noget 207-208 watt-timer/kilometer. Så kan vi jo nærmest konkludere, at den der bruger dobbelt så meget strøm som den der. Fordi det der batteri er større. Det er tæt på. Det er ikke på nogen måde et imponerende forbrug. Skal man bare ud fra nålen der sige, jamen, så har den her en praktisk rækkevidde på omkring 180. Hov, Jimmy. Hvordan så var det så med din tur til sportshallen? Ja, og det har jeg faktisk, jeg har øvet mig på den her, fordi at jeg har lige, nu har vi jo lige sat kamera op og sådan noget. Jeg har ikke oplevet en idrætshal endnu, der ikke har en AC-lader. Okay. Og det er altid led i. Det er dit. Ja, så man skal bare lede, når man kommer frem, så kan den stadigvæk. Men hvis vi sådan lige skal summere lidt, hvad synes du? Jamen, jeg er jo i det her for at være ærlig. Ja.
Og jeg synes, det er et af de ringeste produkter, jeg har prøvet. Ja. Det er så simpelt er det. Ja. Den måde, den bil den kører på, motorvejen, den kan maks køre 125 km i timen på speedometeret. Du sidder hele tiden og skal styre for at overhovedet bare holde den på vejen og sådan nogle ting. Jeg vil også ærligt indrømme, altså til den her challenge, der synes jeg, at jeg havde gjort noget smart. Ja. Jeg havde valgt den her bil any day. Ja, absolut. Altså, den her, altså, nu kørte jeg jo den her hjem, og den er dobbelt så støjsvag, den ligger bedre på vejen, forbruget er et helt andet. Ja. Selvom du nærmest aldrig med det her kørselsbehov, som bliver listet op her, kommer til at DC-lade, det vil sige, at du ikke kommer til at mærke den begrænsning, som den her bil har, jamen, så er den til et andet behov. Hvis jeg skal give den her bil nogle plusser, og det er jeg jo i for at gøre, så vil jeg sige, at den kommer med 5 års garanti. Der er stadigvæk 4 år og 9 måneder tilbage af garantien på den her bil. Den er sindssygt praktisk. Ja. Der er sindssygt god plads på bagsædet. Ja. Sindssygt godt udsyn, når du kører i den. Ja. Men det er også der, det fede slutter for mig. Men der er jo ingen tvivl om, at det her er jo produktet, som er det lækre her. Altså, og når vi står ved siden af hinanden og ser, hvad er det, de her 2 biler kan, jamen, så er det jo Ioniq 5, den tæsker den jo. Ja. Altså. Og jeg vil sige, Ioniq 5'eren er på rigtig mange måder bare en underdog, som er bedre end forventet. Ja. Altså nu har vi ligget, og vi har kørt 60 km, hvoraf rigtig meget af det har været motorvej. Du har brugt 15% af batteriet, ikke? Ja. Altså. Og det er det. Og når vi så vil skulle ind og lade på en eventuel lang tur. Ja, så blæser det bare på. Absolut. Men lad os konkludere. Du vandt. Tak, Jimmy. Håber, du kunne lide det her afsnit, om end jeg ikke er gået så meget i, hvad kan man sige, decimaler, som jeg plejer. Jeg har sat fokus på noget anderledes, end jeg normalt ville have gjort. Tak fordi du har kigget med. Hvis du klikker lige her, så ligger der en video. Den handler om elbiler herover, hvor jeg står med pistolfinger. Der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk, der ligger relevant og spændende links i videobeskrivelsen, og husk også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Lige nøjagtigt. Hej. Tak for i dag.